rokere lidt rundt på det her, så vi får alle vores f'er samlet og alle vores g'er samlet. Så det kommer altså til at hedde, at vi har vores f til b minus vores f til a plus vores g'erne, så g til b minus vores g til a. Vi kan så gå tilbage og kigge på vores definition heroppe, at det vi har stående her er det samme som det vi har stående heroppe. Så det er altså vores f af x, så det kommer altså til at hedde integralet til f af x dx i intervallet a til b. Og det samme, hvis det her for eksempel havde heddet g af x, så det er det samme vi har stående her, så det er altså plus vores integrale til g af x dx i intervallet a af b. Så her har vi altså vist, at det vi skulle vise, altså vores integralregning, det skal integrere ledvis ved bestemte integrale, så har jeg altså lavet et bevis på det her heroppe.